Hvad så, ræver, hvad skal vi have derude, og velkommen tilbage til en anden video, altså en anden vlog, faktisk. Jeg skulle lige sige velkommen tilbage til en anden Minecraft-video, men det er det her jo ikke. Velkommen til min første vlog i meget, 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 meget lang tid. Jeg har ikke rigtig haft tid til at optage en vlog, fordi jeg har på det seneste haft lidt sceneskræk, men jeg skal nok komme over det, når jeg sådan lige har lavet en video her og så videre. Det er det faktisk bare mere en vlog-agtig video, hvor at I kan skrive ting til mig i kommentarboksen, som handler om visse ting. Så let's get on to it. Den første ting, jeg lige vil snakke om her, det er Minecraft 2013, fordi at der er måske planer om, at jeg skal til Florida her i november, den 2. og 3. november, hvor Minecraft bliver afholdt i Florida og Orlando. Muligvis i udkanten af Disneyland derovre i Orlando, i en stor konferencebygning, ligesom Bella Centeret, du ved, København den vej. Så det skal nok blive fedt. Jeg skal lige skaffe billetterne, men ellers så er det hele sådan afgjort. Jeg skal give min søster med. På min gamle kanal havde jeg lavet en bryllupsvideo til jer for hende og hendes kæreste med et stort hjerte, hvor jeg brugte Finite Liquid til at lære noget sejt eller andet. Men hun skal muligvis med, hvis hun vil, og det bliver selvfølgelig meget fedt. Så det er bare mig og min familie til Minecon, hvis det er. Selvfølgelig skal der nok komme et eller andet ud. Det skal jeg love jer. Og om ikke andet kan det være, at jeg skaffer et rigtigt proper videokamera endda, så jeg kan optage i bedre kvalitet, på når jeg går rundt derinde. Om ikke andet, uanset hvad, så skal jeg i hvert fald regne med at komme til Orlando. Vi vil jo selvfølgelig helst den til Minecon, men hvis vi bare skal til Orlando sådan uden rigtig noget andet, så bliver det jo nok i ved Minecon. Så bliver det jo nok bare video derovre, jeg optager ham. Så det bliver selvfølgelig også awesome. Så det var den første ting. Den anden ting her, det er, jeg vil gerne have ting fra you guys, hvad I synes, jeg skulle optage på min nye, eller ikke min nye, men min kanal her, fordi at jeg er jo lige blevet partner, og jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne have, hvis jeg har nogle andre spil end Minecraft at optage, og hvis I har nogle gode forslag, det kan være hvad som helst, så sige til, det kan også godt være PlayStation, men jeg skal ikke regne med, at der kommer noget af det, og bare så ved det. Bare sig løs, så vil jeg kigge på det. I kan skrive det hernede i kommentarboksen below, hvad I synes, jeg skulle optage. Og også igen, hvad I synes, altså, der er nogle flere ting, I kan chatte lidt om, hvad jeg skal optage en ting, men I kan også chatte lidt om, om I skal afsted til Minecon, det vil jeg selvfølgelig meget gerne vide. For hvis I regner med, at jeg skal afsted til Minecon, så kan det være, at vi ses dernede. Og om ikke andet, så synes jeg, jeg skulle skåle for det. Den her Coca-Cola. Der er jo Coca-Cola over det hele. Det tør jeg bagefter. Awesome. Og så er der sådan en sidste ting, og det er min server. Den er jo blevet Desert Survivor. Desert Survivor var man ikke ud på, at man... hvor at man går rundt og finder sand og sandstone til at kunne lave forskellige, eller sælge ting og købe nye ting, og man kan finde ores under jorden og sælge kaktus og cactus green og sådan nogle ting. Det er selvfølgelig rigtig fedt, og min server er 427 1.6.2. Hvis jeg lyst til join, er der en dejlig IP i descriptionen. Jeg er godt klar over, at de seneste gange har jeg glemt at lægge IP'er og eventuelle IP'er i descriptionen, men det skal jeg nok huske mig selv på. I kan gå derned og tjekke, om den er der. Hvis ikke den er der, så skriv lige i kommentarerne, hey, IP. Og så vil jeg kunne blive opmærksom på det. Jeg læser alle kommentarer, I skriver til mig, tro mig. Så en ting mere, det er, at jeg har fået nyt spawn derinde. Jeg har haft noget spawn i et stykke tid til min Desert Survivor. Jeg blev træt af det, så jeg har bygget et nyt spawn. Og hvis I har lyst til at se det, så skal I gå ind på serveren og spille og hygge jer. Det er en dejlig server, og der er protection stones på nu, hvilket betyder, at I kan beskytte jeres områder med nogle specielle små overblocks. Jeg skal nok komme ind på det i en anden video senere. Men IPT, der vil jeg bare sige, at jeg er rigtig glad for det feedback, jeg har fået op gennem tiden, for jeg er ved at nå 150 subscribers, og det bliver så awesome. Jeg mangler 2 abonnenter, så hvis der er 2 af jer derude nye, der lige gider at trykke på abonnement, abonner-knappen, så er det blevet så awesome. Og når jeg så er over 160, så laver jeg en 160 special. Det er måske mit første mod, downloadable mod, I kan downloade.
Og jeg er i gang med at lave det, men problemet med det er, at jeg kan komprimere min mods ud til, til filer, som jeg kan give ud på min hjemmeside Siri-technologies, eller tech, Siri, siri-tech.tk. Det skal jeg skrive for at komme ind på min hjemmeside, hvor man kan downloade min færdiglavede servers og mods. Hvis jeg skriver til supporteren dagen, så bliver det Lukas, der er supporteren, hvis jeg vil skrive til dem dagen. Men det er bare noget at skulle med. Men problemet er, at de mods, som der bliver downloadet, er ikke SMP-kompatible endnu. Det er en lille bummer, som man mod makeren han har lavet, men det skal nok ordne. Det skal nok ordne. Om ikke andet, så skal der nok komme et fedt mod derud, som det første mod, der giver download, bliver rart. Måske med det bliver noget Corrupted Clay-agtigt noget. Jeg regner med at lave et mod snart, hvor man kan finde under jorden Corrupted Stone, så man kan bruge som andre ting og til at stonepulver og så videre. Jeg ved godt, at I ved, at jeg elsker stenpulver. Så skål for det. Og alle andre slags pulver for den sags skyld. Så hvis I er så venlige at subscribe, så er det helt perfekt. Så så kan I jo tjekke det ud senere hen. Og min special, den bliver i hvert fald awesome. Den bliver i hvert fald totalt awesome. Og så er Lukas i gang med at lave en ny sang. En dubstep, chillstep sang, som der snart vil komme ud på min kanal og på Lukas' kanal. Det er selvfølgelig ham, der har fået feedet, men den vil nok komme til at hedde, den vil nok komme til at hedde Back to the Pride by Lukas Feed Mr. Ulekist. Eller Mr. Lukas Gameplays Feed Ulekist. Så hvis I har lyst til at bakke om dem, så giv en like til videoen hernede, så I skal nok snart komme til at se den. Og giv en like til sangen, hvis jeg skal lide den. Jeg hedder Ulrik, og tusind tak, fordi I er med på den her video. Like, comment og subscribe, og så ses vi alle sammen næste gang. Ciao, guys.